Når man kommer til Søgaard, som det også fremgår af den anden video, så skal man holde brikken oppe og åbne. Det er lidt svært at gøre. Og så vil man jo gerne slå låsen fra, så skal døren være åben. Så skal man holde brikken op, og så blinker den 3 gange grønt. Og så kan man åbne døren. Når man så skal gå herfra og låse det af, for det er rigtig vigtigt, at I låser den her dør ud til gangen af, og det samme med ind i svømmehallen, og selvfølgelig den her dør. Fordi der er børn, der går på den her skole, som møder ind om morgenen, og hvis de kan komme ind ad døren og komme ind i svømmehallen, så vil det ikke være så godt. Så det er rigtig vigtigt, at I låser af. Og sådan I låser af, så skal I åbne døren, og så holde, nu kan jeg ikke gøre det, fordi jeg kun har en hånd. Så skal man holde håndtaget nede, samtidig med, at man tager brikken op foran, og den lyser rødt. Det prøver jeg lige at gøre. Holder håndtaget nede, og sætter brikken op, og så lyser den rødt, og så låser den.